nu. Åbn nu den dør. Hej. Er du Lise fra kakkelej.dk? Ja, det er mig. Okay. Lad os komme afsted. Kom så i gang, I rathammer! Nå, men jeg lovede jo, at jeg ville give med. Altså, jeg vil gerne have noget salat til start med, og så vil jeg gerne have en stor bøf med cola, og så vil jeg gerne have noget dessert. Altså, det her bøf, hun kommer hun så meget pæne med mig, altså. Altså, de her går ud så jeg sammen, det er bare en bøf, som bagtager alle andre, altså. Kan vi ikke have din mad, inden den bliver kold? Christian, god salat er jo koldt hele tiden. Og fuldstændig ligeglad med alt det til tæller. Nej, nej, altså jeg vil bare sørge for, at du kan spise din mad, inden den bliver kold. Salat er jo koldt i forvejen, for helvede. Altså, jeg må ikke spise for meget, vel, ellers bliver jeg for fed, ikke? Du synes ikke, jeg er fed, vel? Nej, nej. Er jeg fed? Oh, shit. Oh, shit, jeg skal på toilet. Oh, double shit. Hvad laver du? Jeg har tabt noget mad på gulvet. Jeg troede, at hele kahytten ville springe i luft. Jeg skal lige på toilet, Lise. Jeg er tilbage lige om 2 sekunder. Fy for helvede! Nå, no, han betaler min regning. Jeg vender bare på hende for. Lise? Er hun gået? Gud? En pige, der faktisk betaler ved en restaurant. Wow. Hvor fanden bliver han af? Hey! Tak for, at du ville betale. Hvad mener du? Jeg var gået ud for at vende på dig. Jeg var gået på toilet, og så da jeg kom tilbage, der var du gået, så troede jeg, at du havde betalt. Bentley. Tror du, vi skal løbe op og betale? Ej, det tror jeg ikke er nogen god idé. Hurtigere i sagen, når jeg skal have tjekket, om aftens gæster har betalt. Det næste spørgsmål... Hold lige kæft. Det næste spørgsmål går på, hvordan bliver jeg bedre til at lave mad? Jeg tror, du spørger de forkerte 2 mennesker, fordi dengang mig og min far, vi prøvede at lave pandekær, der blev det bare til sådan noget snask, vi lavede. Far? Det ser altså ikke... Christian, hold din kæft, det løjeste går det her! Det ser altså ikke rigtigt ud, det der. Det er sådan noget snask. Hvor kan jeg spise hjemme ned der?